Hver dag, når jeg er kommet hjem fra skole, med jeg et par fede klemmer på, så skifter jeg min nye fine kjole og løber ned i vores gård, hvor mon Peter nu er henne. Han er så god og fuld af mod. Han skal også altid regne. Ham skulle I kende. Nu ved I noget. Peter, kom ned og leg, så skal du se, hvad jeg har her i posen fra urtekræmmeren til dig. Hvor jeg keder mig. Peter, kom ned og leg. Det er så kedeligt at lege hver for sig. Jeg skulle have læst på lektier til morgen, og jeg skulle også skrive stil. Men mor, hun sagde, gå bare ned i gården og lege med Peter og Emil. Mor har fremmed til middag. Det er en mand på Langeland. Hver gang vores pige Ida, hun har en fri dag, så kommer han. Peter, kom ned og leg, så skal jeg vise dig, hvad jeg har fået af ham, min nye onkel Kai. De skal have ribbensteg. Peter, kom ned og leg. Mor siger, at ribben er ikke noget for mig. Nu har jeg været ned i en time, og mor har ikke sagt et ord. Hvordan kan det nu komme til at rime? Det trækker længe ud, det bor. De skal nok have flere retter. Måske dessert, så bliver jeg her. Mor, hun siger, at ham, der æder, er hendes fætter, som hedder Gær. Og Peter, kom ned og leg, så skal jeg vise dig, hvordan de danser, når de har sagt godnat til mig. Peter, kom ned og leg, så skal jeg vise dig, hvordan man tæder en tøsedreng som dig. Peter!